Jeg tror aldrig, vi ville have gættet på, at der heroppe i denne her fyrreplantage, som i øvrigt er kommuneplanlagt for længe siden til at skulle rumme en omfartsvej, at der heroppe imellem fyrretræerne og havtårnene og der står et egetræ, som ind. Det er nok kommet af sig selv med dyrenes hjælp. At der herop også vil komme en masse biblomster frem. Vi troede, det var meget vigtigt med den lysåbne, sydvendte, soleksponerede skrænt ned mod vandet, der reflekterer endnu mere sollys. For biblomsten er en sydlig art, som i det sydlige Europa er forholdsvis almindelig. Men den kommer altså også i massevis heroppe, og det har jo bidraget til, at bestanden er oppe i hundredvis. Man kender ikke det aktuelle tal, det er der vel ingen, der gør, men der er nogen, der har nogle rimelig gode estimater. Stien her, det er jo et mountainbike-spor. Jeg tør godt gå her lige nu, for jeg kan jo høre, hvis der kommer nogle mountainbikere drønende. Det er jo en rigtig fornuftig måde at håndtere mountainbiking på. Mange mennesker skyr mountainbikes som pesten, og de kan da også være hammerirriterende. Men giver man dem et godt spor og ansvar for at vedligeholde det, og for at holde selvjustits og justits med folk, der ikke er medlem af den forening, det drejer sig om, så er der gode chancer for, at de vil opføre sig mere fornuftigt og passe på de gode forhold, som man giver dem, og som de selv er med til gennem deres arbejdskraft og vedligeholde. Vi biologer og naturfreaks, vi vil hellere bruge vores ulønnede arbejdskraft på at lave gode forhold for spændende arter og for flot natur. Men jeg vil nu godt sige til alle jer mountainbike-hadere, få et godt samarbejde med dem i stedet for. Og så tage selv ud og lav noget praktisk i forhold til de ting, som I holder af, og som vi holder af. Jeg vil fortælle, at det er sjovt at slå med le